en talking, tung og fed. Kom og kast ned, rul dig i rim, til du drukner i sved. Og lad Mr. Lasse få dig til at se, vi holder sammen. Så giv den op, onkel T. Jeg udtrykker indtryk op på mikken, har den hvideste røv og viser den frem i musikken. Tror på moder jord, så kald mig en kætter. Jeg er til funk og chat, så kald mig en funky fætter. For jeg overgår point, den med joint, den jeg tænder. Flammer op og rammer, men udbrænder ikke. Så værsgo og spis. Farver braves op, når det hele det er sort. Når du ser din facade, så lægger du en lort. Jeg skal give dig så meget hiphop, at du skider, din hjerne vrider. MC Tændstik, mand. Du hører ikke smøl for rap i chokoladeland. Så kom og hils på Nage, den funky præsident. Hård som cement, har du tjekket min taktik? Har du afliret min røvsparkningsteknik? Hvis jeg var religiøs fra chokoladeland, mit mekka, jeg kan se, at tydet til jer klar. Lad mig sparke bras og banke funken op i din nars. Med tro på tro, bytter ord ud i vers. Nylin, det er teknik og metafor, ikke politik og bandeord. Smøder glat som jakkefor, så lad jeg høre, hvor store mine bukser er. Hvorfor er det tøj, det gælder i kritik fra en rockemælder? For gjorde vilde vers mig fed, så var jeg født til sumobrydning. Lægger mere vægt på rim end betydning. Det kan du fronte på, hvis du har lyst, men det praller af, for dit rim knækker som en ske med ure gælder. Så søde pige, kommer og læg dig hos mig og lad mig gætte din behovsskål med håndmål. Hvem er det, der banker på chokoladens dør? Hvem er det, der banker på chokoladens dør? Hvem er det, der banker på chokoladens dør? Hvem er det, der banker på chokoladens dør?
Hist her og der, ligesom togkontrollørerne. De vrader mød, jerns møder, sød og blød brødder. Ikke touch the track med Tue som fornavn. Mit forreste navn er Blæs, så kommer Boogie. Jeg suser over tracket på en lortebrun Suzuki. Sakkel på teknik og min mic er spændt godt op. Og nagen på musik som malk er spændt godt op. Og det er godt nok alt sammen, vi bliver lukket ind i varmen. Og vi giver den hele armen, ligesom håndbold i ende navn. Den stil og stabil kan ikke vælte. Er der noget vi er, så er det helte. Fanfare, spil den trompet, band, spil det. Chiller hårdt og hænger løs som en dealer under kisten. Skal vi lege os og jer, så lad os gøre det på malkdagen. For på tirsdagen er der Colorado Sagan. På en gammel video 2000 superskærm. Med remote og et hammergodt stillbillede. Den repræsentation er snart ved at komme på nerverne.